solrig dag det er blevet her i februar måned. Det er fantastisk endelig at have nogle dage med noget solskin, og man virkelig kan mærke, at foråret det lige så stille er på vej. Så i dag der er vi altså ude på kysten, fordi det er solskinsvejr. Det skal altså udnyttes. Jeg har været afsted de sidste par dage på nogle hyggeture og faktisk fået nogle fine fisk. Så nu er det altså tid til, at jeg lige får kameraet stukket i rygsækken og til at få lavet en video her fra kysten af. Jeg har taget båden med igen, i og med at det er bare fantastisk det der med at kunne skifte imellem en masse pladser. Og i dag der skal vi altså vi skal ud på en åbne kyst. Men selvom at solen den står højt og det virker vældig lunt lige nu, så skal vi heller ikke tage fejl af, at det har været rigtig koldt de sidste par nætter. Det her klare vejr betyder tit også, at vi har nogle kolde nætter. Så der ligger altså rim og frost i skyggerne herude. Så jeg tænker ikke, at det bliver her fra morgenstunden af, at vi får det vildeste fiskeri. Solen den må gerne nå at tage lidt mere fat. Så jeg tænker umiddelbart, at det bliver op ad eftermiddagen. Og så krydser vi fingre for, at der sker lidt i dag. Jeg vil komme vidt omkring teknikker og mine tanker omkring den her havretur. Og så håber vi ellers bare, at vi fanger en god basse. Lad os da bare komme i gang med fiskeriet. Vi kommer til at fiske rigtig mange forskellige pladser i dag, men vi starter simpelthen ud herinde i fjorden. Og det har noget at gøre med, at jeg ønsker, at jeg gerne vil have de rigtige forhold til, når vi kommer ud på den åbne kyst, og vi besøger de spændende pladser. Fordi det handler tit om det der med at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og det kan man altså godt optimere lidt ved at have styr på vandstand og strømretninger osv. Så nu håber jeg på, at det også kan lade sig gøre, når kameraet lige er spændt på maven her. Men tit så har det med at være lidt kamerasky, de fisk. Men nu håber vi, at det kan lade sig gøre i dag. Men som I kan se her, så er det altså ikke særlig dybt, jeg går og vader, og det er noget dejligt mudderbund. Det er selvfølgelig ikke så lækkert at gå rundt i, men her senere på dagen, når solen virkelig har taget fat, så er der altså sådan nogle små lavvandede som det her, som virkelig kan sætte gang i fiskeriet. Og det gør, at jeg ikke mærker noget nu her, men senere hen, når vi nærmer os en klokken 4 eller 5 i det aller sidste lys, jamen, så er det her vand herinde i hvert fald steget 1 grad til 1,5. Og det reagerer fiskene bare på. Så det er sagtens svært, at vi lige vender tilbage til det her mudderbund og krydser fingre for, at der skulle være en fisk senere hen, hvis den åbne kyst ikke skulle levere en fisk. Jeg har nu fisket et godt stykke herude i den her fjord, jeg befinder mig ved. Og forholdene ser ellers fede ud, men man skal bare huske, når det har været så koldt hen over natten, så kan det tit ofte være rigtig svært at få mit tale her fra morgenstunden af. Og jeg er også sådan lidt i tvivl, om de overhovedet befinder sig herinde lige nu. Jeg har en lille teori om, at de måske er taget ud på lidt dybere vand. Men det kan jeg tænke over, når jeg sejler videre ud i hvert fald. Jeg har lige pøtten her, jeg skal fiske rundt, og så ellers hen med båden. Og så skal jeg tøffe ud til den åbne kyst, og så prøver vi det. Båden er blevet ankret og sat på plads over. Jeg kom hen til den nye spot, og det ser bare super fedt ud. Før jeg var lige inde i fjorden, som sagt, og det gik jeg med en Seeger, men nu tænker jeg altså, at det er tid til at skifte avn. Og nu får I et kig herned i hvordan min map den ser ud i hvert fald til forskellige situationer. Sidste gang jeg var afsted, der var det faktisk stripperen her, der overlistede dem. De var rigtig svære, de fulgte bare efter. Men en langsom fisket stripper, den gjorde altså lige udslaget. Men jeg mistede altså også nok den bedste fisk, jeg har fået hele vinteren her. Sådan en omkring 65-68 cm knaldtyk og knaldblank. Så det var mega ærgerligt. Det er den, jeg skal ud og prøve at se, om jeg kan fatte i dag. Og den mistede jeg simpelthen på en limeflue sandeel. Og jeg tænker umiddelbart at sætte sådan en her på, brown copper, red dots. I og med, at der også er lidt meldinger om børstorm rundt omkring stadigvæk. Også tubiser herude i farvandet. Og den her, den imiterer jo begge dele ganske fint. Så den tænker umiddelbart lige at starte med, og hvis der ikke sker noget på den, jamen så skifter jeg lige om, og jeg har en idé om, jeg gerne vil prøve at fiske det her stræk her et par gange, som jeg nu bevæger mig hen imod, og det skal bare være med forskellige avn. Så nu får jeg sat den her for enden af forfanget, og så ellers bare afsted til pladsen. Der var en sgu. Yep. Nej! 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 Den var stor! Gud.
Ja, alle jer, der følger med, I kender jo den følelse, når man smider en rigtig god fisk. Det der, det var en rigtig god fisk. Men ja, grunden til følelsen nok er lidt mere ude på tøjet den her gang, det er, at sidst jeg var, der smed jeg en af samme kaliber. Altså det kraftedeme. Det er eddermame utroligt. Og så, når jeg ikke har GoPro på, så her forleden, der fik jeg en lidt over 60. Altså tænk bare, yes man, det var bare sådan en hurtig 20 minutters tur. Jeg fik 2 fisk, der huggede, og de kom begge 2 på land. Og så den her ene gang, hvor jeg kommer ud, og strømmen den bare kører, og den hamrer til det ude på revet. Så ryger den af. Jeg kan simpelthen... Nej, hvor var det en god fisk. Jeg skal lige have de her følelser ud af kroppen, inden jeg begynder med fiskeri. Det der tvivl, er det krogen for lille, er avlen for stor, eller hvad fanden? Men jeg tror simpelthen, at næste gang jeg skal herud, så skal jeg have en stivere stang med. Det er en fisk, rigtig god fisk, jeg smider herude. Og der er bare knald på strømmen. Og ja, jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan give et ordentligt tilslag i den her strøm med den stang, jeg har. Fordi jeg gider ikke miste flere fisk. Det skal der godt nok laves om på nu. Og det er bare lige på grænsen til, fordi nu kommer foråret, og så kommer det der overspringerfiskeri. Altså det er ikke helt det samme længere, føler jeg i hvert fald. Jeg vil så gerne lige have en her i februar, mens det stadigvæk er koldt, og foråret ikke rigtig har slået igennem endnu. Det er bare drømmen. Og nu har jeg mistet 2 af dem, mand. Jesus. Men der er jo ikke andet at gøre, end op på hesten igen, altså. Gud. Der var den sgu. Nøj, den kom bare og tog den helt ind foran. Det er sådan en lille stærk blankfisk. Den er ikke stor. Men det der er sket i mellemtiden, det er simpelthen, at jeg har mistet mit vadebælte. Så det er jo et godt spørgsmål, hvor delen det blev af. Det betyder, at jeg ikke har noget net. Og jeg lige må gå sådan her i stedet for. Så fik vi da en fisk på CV'et i dag. På Lion Through Sand Eel. Jeg er nødt til at finde mit vadebælte, for ellers kan jeg ikke gå med mit net. Så jeg må hellere tilbage til andet spot, lige at se, om jeg kan finde det. Men fedt med nap i hvert fald. Den der store fisk, den sidder stadigvæk i baghovedet. Det var, altså de sidste 2 ture har jeg bare mistet. Nok noget af det største, jeg har haft på herhjemme på kysten i Danmark. Og det har bare gjort sundt. Så vi er altså taget afsted igen, og det her det er altså en meget stille morgen. I kan se, det er tåge, det har været frostgrader, men hen ad dagen, så får vi altså de her plusgrader, som måske kan gøre noget fiskeriet. Solen, den gemmer sig altså bag skyerne i den her tåge, men jeg kan se, at den forsvinder lige om lidt. Det bliver mere og mere blå himmel over mig. Og det gør forhåbentlig godt for fiskeriet. Det er tit, når det er så tåge, som det er nu, de bliver bare uhyggeligt svære, og det er også nærmest helt havblik ude foran mig. Så når tågen er forsvundet, og vi får lidt flere krusninger på vandet, så krydser jeg virkelig fingre for, at der klapper en stor fisk til min avn, fordi det er altså bare den store, vi er ude efter i dag. Der er nogle lækre rev heroppe af, som jeg håber at kunne finde en stor overspringer på. Og så håber jeg ellers bare, at I vil nyde den her anden dag, som det er blevet til i videoen. Og så krydser vi fingre for, at der kommer en stor fisk. Det kan godt være, at det ikke er havret vejr, men det er del med balsam for sjælen. Alt det her med det havblikke vand og tågen og solen, der lige så stille begynder at bryde igennem. Så lige nu, der går jeg egentlig ikke. Jeg har så travlt igen, fordi der kommer nogle hotspots længere op af. Og det vil jeg altså gerne fiske, når forholdene de er helt perfekte. Og de er altså ikke helt perfekte med det her vejr her. Det er fantastisk at rende rundt i og nyde naturen. Men når havret, eller den helt store havret, den skal klappe, så skal der hættes lidt bølger til, og en sol lige bryder igennem. Så det er teorien i hvert fald. At jeg venter lidt til, at solen den bryder igennem tågen her. Og så er det ellers bare deroppe af.
Vejrudsigten sagde ellers, at den her tog skulle let omkring 9-tiden i morges. Men altså, som vi kan se, så er klokken den er altså ved at være 11 nu her. Og det er bare fuldstændig tåget og helt havblik herude. Det er ikke de nemmeste betingelser for at fange en stor overspringer i hvert fald. Der skal helst nogle bølger på, og strømmen skal køre ved den plads, man nu besøger. Altså, der er bare nogle parametre, der skal gå op i en højere enhed, for at det skal kunne lykkes. Og havblik og tåge, det er normalvis ikke lige helt en god kombination. Også fordi den her tåge her, altså det er ikke fordi, at det er særlig lunt lige nu. Den der sol, der må gerne lige tit frem, så den kan få nogle solstråler ned igennem vandet. Det plejer nogle gange at kunne gøre noget ved fiskene her i foråret. Så måske om en lille halv times tid, så har vi altså rigtig, rigtig lækkert fiskevejr. Gud, jeg så lige sådan en 45 fisk, bare cruise, helt stille og roligt. Det var den, der lige lavede en lille boble længere frem. Og den kom bare lige cruisende hen imod mig, i det jeg løftede min stang herinde. Jeg lod være med at gøre noget til det allersidste ting. Ej, nu er nødt til at lægge kast. Men bare i det, jeg lige løfter stangen, så vendte den rundt. Hold da kæft. Det siger lidt om forholdene i dag. Og nu prøver jeg lige med noget Tobias Børstorms imitation herude. Det er jo en Tobias wobbler, men med farverne til en børstorm. Den her brown copper, red dot, sand eel. Og det er altså, og den eneste grund til at fiske med en dag, jeg havde ellers en idé om, at jeg vil fiske med en Tobias imitation, både farver og det hele. Men jeg havde en kammerat, der var afsted i går, og han så børstorm. Altså jeg har kun haft rygter selv, men min kammerat her, han så altså børstormene, så de er her. Og så tænkte jeg, ved du hvad, så var der ingen tvivl om, hvad jeg ville starte med. Jeg brugte den i de sidste par videoer, den her brown copper, red dot. Det var den, jeg mistede den store på tidligere, så. Men mega fedt lige at se, at der er en fisk herinde. Og lad os håbe på, at der er nogle flere i hvert fald. Det bliver nogle lange kast og forsigtige skridt for ikke at skræmme den. Men vi ser, hvad der sker. Det vi krydsede fingre for i formiddags, det skete altså. Tågen den forsvandt, og solen den kom frem, og vi fik altså nogle bølger på vandet herude. Men jeg har bare gået og fisket over så meget lækkert vand. Altså det er en klasse kystplads det her, og det skriger af kæmpe fisk overalt. Og det er bare fantastisk rev og fantastisk bund, og solen skinner. Vi har de der 8 grader, altså fuglene de pipper og fløjter som aldrig før. Det er virkelig forår i luften. Og alligevel så har jeg gået herude i snart 6-7 timer, uden at mærke noget som helst. Altså jeg har ikke mærket en fisk. Det er simpelthen. Altså jeg har virkelig sat forventningerne højt til den her dag. Så at der ikke lige sker noget nu her, det er simpelthen mystisk dag ude på kysten. Men hvis man skal tage noget godt med herfra i hvert fald, så er det, at solen den har skinnet som sagt. Fuglen har fløjtet. Og så er der også lige en ekstra ting, jeg gerne lige fortælle. Altså jeg stod og fisk på det mest sindssyge rev. Altså det er så lækkert. Og lige pludselig så dukker der en sæl op. Og den sæl, den har jeg en lille idé om, har terroriseret hele mit fiskevand omkring det rev, hvor jeg har brugt virkelig, virkelig meget tid. Så det er ikke særlig fedt, når der dukker sådan fedt op i hvert fald. Også det med, at altså, det var en underlig oplevelse. Den sæl, den begyndte at nakke nogle af edderfuglene, der fløj rundt derude. Altså der var en edderfugl på land, som helt klart havde slået sig. Jeg tænkte, det var synd for den lille stakkels fugl. Så jeg lod den være. Men så kunne jeg se noget plask ude i vandet i hvert fald. Og så var der bare en sæl, der var i gang med at nakke en fugl. Jeg ved ikke, om nogen vil spise den, eller hvad den var i hvert fald. Men den slap væk til sidst, fuglen. Efter den blev trukket ned i lang tid og plads rundt. Altså det var helt utroligt, at den overlevede. Så at sælerne gør det, fordi der ikke er så mange fisk ud, det ved jeg ikke. Om de simpelthen begynder at tage fuglene i stedet for. Det så fuldstændig vanvittigt ud. Ja, så det har været en underlig dag. Men som den opmærksomme ser måske lige har lagt mærke til, så har jeg faktisk fået et nyt hjul på. Jeg plejer at gå med Shimano Sedona. Men jeg har simpelthen valgt at opgradere lidt. Det er jo et fantastisk hjul Sedonaen til de 600 kroner, det nu koster. Jeg har gået med det i lang tid, det er bare holdt super, super fint. Men nu tænker jeg, det var tid til lige at prøve at opgradere lidt. Og det er simpelthen fordi, at Shimano lige kom med deres nye version af Nask-hjul. Nask-hjul var jo et fantastisk hjul, også til rigtig billige penge. Men de har altså lige kommet i en ny udgave her, som er blevet lidt dyr også, fordi at det bare er blevet en bedre kvalitet. Det her Nask-hjul står til 900 kroner. Og jeg synes bare, det kører, altså
når jeg sammenligner med Sedona'en, som jeg har kørt med så lang tid, så kan man godt mærke, at du får bare mere for pengene ved naskehjulet her. Det er et dyre hjul, og det kører altså også bare bedre, så det er fedt at mærke, at når man giver det lidt ekstra, jamen så hænger kvaliteten altså også sammen. Alt i alt en fantastisk afslutning på turen her. Det endte med at blive noget rigtig nultursvær. Altså som I kan se, så er det et totalt havblik. Fuldstændig havblik, og jeg står og kigger over. Altså det er så smukt, som man næsten ikke kan forestille sig det. Med fuglene, der plasker rundt derude og hygger sig. Og ja, altså den her natur, der er herude, den er også bare fuldstændig vanvittig. Så selvom at det ikke blev til nogen fisk i dag, så nu når man står her og ja, lige opsummerer det hele, så kan man egentlig kun være taknemmelig over den tur, man har haft på kysten i dag. Det har jo været en fantastisk naturoplevelse, vi har taget med i stedet for. Selvom at jeg rigtig gerne vil kunne vise en stor fisk frem til, og det er typisk, at det er hver gang, at det kamera ikke er med i tasken, så sker det et eller andet. De der fisk der, de er bare kamerasky. Men lad os prøve at få vendt rundt på det i hvert fald. Jeg satser på, at det lykkes næste gang, vi kommer afsted. Så ja, tak fordi, at I så med. Det var jo både op- og nedtur i den her video, må man sige, men lad os da krydse fingre for, at den ikke snart bliver siddende, den helt store i hvert fald. Så husk alt det, jeg har brugt af grej og så videre i dag, det er selvfølgelig linket nede i beskrivelsen, så I kan støtte os til at lave endnu flere fiskefilm herude for vandet af. Så tak fordi I så med, og knæk og bræk derude.